Hej, vi er to førsteårsstuderende, der står for hovedindgangen på Syddansk Universitet i Odense. Nu vil vi tage med ud i den anden ende af campus, hvor vi naturvidenskabelige holder til. I starten var det ret svært at finde rundt herude på uni, men nu går det hele som leg. Følg med! Vi er som sagt to førsteårsstuderende, og vi læser henholdsvis nanobioscience og biokemi og molekylær biologi, men på første år har vi haft alle fag sammen, da vi starter ud med et science-år, der introducerer os til grundlæggende naturvidenskabelige fag. Allerede fra starten af kommer vi meget i laboratoriet i både kemi, fysik og i biokemi og molekylær biologi, hvor vi lærer om god laboratoriepraksis, som vi fremover kan bruge i forskningsøje med. På 4. kvartal af førsteåret har vi et projekt, hvor vi får lov til at komme ud på institutterne og forske. Her har vi mulighed for at komme i gruppe med folk, der har andre faginteresser. Det er en rigtig god måde at få nogle gode tværfaglige relationer på. Mit projekt foregår på Instituttet for Fysik og Kemi. Vi skal forsøge at lave nogle vesikler, som er en slags kugler af fedtsyre. Her skal vi indkapsle nogle forskellige molekyler og se, om vi kan få dem til at blive derinde. Det hele foregår på nanoskala, så det er så småt, at det er fuldstændig umuligt at se med det blotte øje. Mit projekt foregår på Institut for Biokemi og Molekylær Biologi. Og i det projekt, jeg er i gang med, vil vi tage nogle forskellige jord- og vandprøver og undersøge dem for antibiotikaresistente gener. Dernæst vil vi klone generne for at finde ud af, hvor det antibiotikaresistente gen sidder. Hvis vi er rigtig heldige, kan vi måske opdage nogle nye bakterier med antibiotikaresistens, som så kan overføres til en database. Nu går vi ind i et laboratorie. I laboratoriet husker man naturligvis altid at tage briller, handsker og kittel på. Det er enormt spændende at bruge den teoretiske baggrundsviden, som forskerne giver os til forelæsningerne. Det er præcis i laboratoriet, vi får den teori omsat til praksis. Og hvem vil ikke gerne løse mysteriet om universets oprindelse, finde en kur mod kræft, eller måske den sygdom, der plager allerflest studerende, tømmermænd. Vi håber, at vi har vist jer, hvordan vi som førsteårsstuderende på naturvidenskab får forskning helt ind under huden fra starten af.